Hey Blotten, hvad så? I dag der er vi på Korfu. Ja, vi har været der siden går, og ja, ikke så meget andet. Jeg har lige været i poolen, så det er derfor en smule våd. Jeg vil bare lige lave en lille hurtig blot og vise jer, hvordan vi bor her. Ja. Min farmor har nemlig inviteret os herned, og jeg skal være her endnu. I har fået sommerferien, når den her blot kommer ud, men I har ikke fået sommerferien, når den her blot kommer ud, men jeg har. Fordi jeg fik det tivoli og fri. Men nu vil jeg bare vise jer lidt rundt. Lige nu der er jeg på min soprum og mit værelse. Så nu får I lige lov til at se det hurtigt. Herinde har vi min mors og lillebrors værelse. Ja, der ruder lidt en smule. I hvert fald, vi kom der så i går aftes, så har vi vores senbadværelse her. Ja. Det synes jeg, det er en lille ferielejlighed, vi har lørdagt. Vi var lige kæld, fordi vi bor i kæld, vi har været sådan i kælderen. Tænk, husker jeg sagde, det er en badværelse, vi har nemlig to her. Og det var det andet. Vi har vores 13 til kælderen der. Og det synes jeg, at jeg også vil filme den. Blonden kommer ud den samme dag. Så vi gør og vores terrasse. Det er bare lige det hele. Så lad os se, hvordan det går med isterninderne. De er frosne. I er nemlig ved at lave isterninder. Det var den lille hurtige blot, men vi laver en ud i morgen. Og den kommer også ud i morgen. Nå, ses!